Skal vi have en sådan semi, sådan en halvvej måske, og så... En deagle-runde. Så Lasse. Ja, Stigels. Show no mercy. Ja, vel, så er det fucking tid. Let's go. Endelig har vi fået råd Miss- til en deagle. 5 skud i Miss, runde. miss. Ej, hvor er jeg fucking dårlig, mand. Nå. Ja, en op midt. Han der pink, det han rammer noget godt. Jeg tror, de kan være inde kort og sådan noget. Der er en, 2 apps. En apps. 2 op midt, lang. LOL. Nej! Nej! En tilbage. De har bomben. Jeg har en AK her. Og en bombe. Han er i CT, han ikke? Du hørte om step, du hørte om step. Fuck, jeg troede det var min mate. Nej. Nej. sygt. Nej. Hvad fanden?